Her er så alle mine kort, som jeg har lavet med akvarelfarve. Og her fisk, kirsebærtræ og et æbler. Og så går vi ud i atelieret. Det er hanen. Det er også akvarel. Og her er Jupiter, som er akryl på lade. Og det er små akvareller, som jeg sidder og laver, når jeg er sammen med Tobias ved søen ved Kvistgård. Og her har vi Amadeus Mozart. Hænger han meget godt, synes jeg. Og blå sommerfugl. Så jo, det ser meget godt ud. Og der er alle mine tegninger. Vuggen med tegninger. Ja, der er nok 100 stykker her cirka. Forskellige tegninger. Akvareller mest.